velkommen til den her video. I dag, der er det Bjørks køkken. Yay! Eller det er faktisk mit køkken, men... Velkommen til Andreas køkken. Lige nu er vi på vej til Fakta. Rema. Fuck, det var dig, der sagde Fakta før, og så blev jeg forvirret. Okay, vi er på vej til Rema. Vi kan kun i Rema. Vi skal ned og Vi skal ned og købe ind til... Hvad er det? Pizza. Var det pizza? Ja, og Silje kan godt finde ud af at lave dej. Det kan jeg ikke. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan godt. Nå, men vi skal have masser af ost i hvert fald. Rigtig meget ost. Så du laver bare dejen og ost. Og pepperoni. Vi skal have masser af ost. Ikke kød. Ikke oksekød. Jo, med kød. Fordi der kommer det der fedtklumper. Det er det bedste pizza. Det kan jeg godt lide. Jeg fornemmer, at vi laver en fælles. Ja, vi ses. Hvor var det, vi skulle hen? Vi skal Rema. Vi ses til Rema. Ananas på pizza. Ananas er noget af det bedste. Vi ses til Rema. Tiffany in my symphony with no sympathy. You ain't in for me. You just wanna be a part of it when these fucking dudes make history. Like sun goes down, stars come out, and all that counts is you and me. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. Silje må sige farvel til sin oksekød. Jeg må ikke få oksekød. Vi skal have ostepops, vi må ikke få det, men vi tager den, og så lægger vi den ned i kåben. Du er nødt til at gå hen og dække foran dig. Jeg dækker. Skal jeg lige holde det for dig? Du kan godt lide barbecue. Nej, jo. Altså, jeg kan bedst lide ost. Altså, jeg kan spise alt. Altså, der er ikke noget, jeg kan lide barbecue. Vi skal lige få det hen og se noget. Måske var den. Der hul i melen. Der hul i posen. Skal vi bare lægge den hen og tage en ny? Ja. Go. Okay, den her ikke ned. Vi fik ikke vores ostepop. Vi fik dem ikke. Så har vi fået købt ind. Jeg troede, jeg var ved at fare vild, men det var jeg ikke. Men så planlagde jeg, at hvis jeg nu var faret helt vild, så skulle jeg ringe til Andrea og synge I am a lost girl from Neverland. Okay, det er det dårligste, jeg nogensinde har hørt det der. But across that ass say juicy. She sees whip, it got 2 seat. She dreaming all about Gucci, and she licking me like a lollipop. Must be listening to that Tunchi. Looking like she like it rough and sweat. She not a groupie, she a host, baby. That stuff now we kicking it like Bruce Lee.